Nej, hælde sådan det. Det bliver da lækkert. Ja, det er vores æbler. Og hvad mere? Og hvilke bær er det? Hyldebær. Ah. Og hvad har vi i gang her? Hvad er der gang i ude i køkkenet her? Kanelgifler. Prøv at se, hvor fint de er. Hvordan skal vi egentlig stege dem? Det står i opskriften. Jeg skulle lige til at spørge dig, så vi kan få det at vide her. Så skal vi vi skal lave dem på lav blus, og så skal vi bage dem på... Hvordan går det med første baning her? Se, er det ikke fint? Der er der egentlig plads til en til, hvis I samler det. Nej. Det, fordi, men det tager jo lang tid, altså. Og så tager den der ind i midten. Ja, må vi egentlig godt lægge en ind i midten? Det må I. Så tager den lille ind i midten. Sikker vi, du har lavet lyd. Ej, ikke pus ned på. Bare læg den der ned på. Amal, du skulle klokke den helt, din klokke. Sorry! Så gik den. Du er dygtig, Amal. Og det smager godt? Ja. Det smager godt. Jamen, der følger en opmask med den sidste der. Ja, det vil jeg gerne. Ja. Henrik, jeg har altså brændt mig på det her. Jeg vil gerne have den. Jamen, Mustafa, har du fået to? Ja. Ej, så skal du ikke. Må jeg gerne have den? Det kommer der på, at han får til mig. Nå, ja, ja. Hvad er din? Henrik, det er altså bare ikke varmt. Nej, han har fået to. Forestil dig, du sidder i en skov, det er ishamrende koldt. Jamen, jeg har brændt mig på min tunge. Øv. Det smager godt. Hvad er det? Ja, du har aldrig spist. Udover lige, så lad mig.